Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Primigi. Her er vi fat i en super flot ballerinasko, lavet i sort skind og lidt rustik skind. Der er en velcro-rem her, nem at åbne op, justere, og så sidder den her ballerinasko altså rigtig godt på barnets fod, fordi den har et godt hold både ved hælgreben og remmen over. Det vil sige, at man godt kan vælge den her ballerinasko med voksetillæg, og den samtidig stadigvæk sidder godt. Der er skind hele vejen indvendigt, dejligt blødt på, og der er aftagelige indlægssåler, så man lige kan tjekke, hvor stor barns fod er blevet. Gummisåler hele vejen nedunder går op omkring snuden, så den også beskytter den lidt, og er enormt blød, lækker og fleksibel. Skoen her kan også fint bruges som hjemmesko. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.